jo min interesse. Så i stedet for at tage på svømmeweekend og bevæge sig i vandet hele tiden, så er jeg på vikingemarked og sover i mit telt og er sammen med gode venner. Og her slapper jeg af. Her har jeg det godt. Hvad er det? Og så sidder vi jo og nørder. Altså, vi snakker jo arkeologi, selvom vi ikke er arkeologer, men vi er jo interesseret i det.